Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en masse challenges. Og lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så den første challenge, det er, som I nok har set på TikTok. Den der elgenåde. Det der, hvor man skifter til. Man gør så sådan der, ikke? Og så... Nå ja. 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 Skal vi bare komme i gang? Ja, jeg starter. Er I klar? Jeg kigger på dig. Jeg kigger på det der. Du må ikke kigge i vinduet, Freja. Det er på det ikke. Ej. Det er okay. Den challenge er en fail. Videre til næste. Okay, så nu der skal vi så tage de her af. Ja, så Så undskyld, hvis I ikke kan høre os. det håber jeg ikke. Vi har nogle bogstaver her, man skal tage op, så skal man sige landet inden for 3 sekunder, og ellers så bliver man stykket. 4. Jeg starter. Vi skal jo tænke på 1, 2, 3. Jeg tænker bare, at vi tager 3. Okay, er vi klar? Okay. Nu tager jeg bogstaver. Uden at kigge. Uden at kigge. 3, 2, 1. Kvarter. Eller kvarter. Kvarter. Jeg kan. Okay. San Marino. Santa Lucia. Nu er vi done med det her. Nu skal vi så. Ja. Bedste challenge. Ja. Vi har ikke forberedt spørgsmål til det her. Ja. Hvad er min yndlingsfarve? Nej. Hvor mange søskende har jeg? 3. Nej! Freja, det er dejligt. Hvor mange søskende har jeg? Nej. 7! Kun 1 søster. Hvad er min livret? Hvad er så det? Mit fulde navn. Det er Freja. Et eller andet skov eller noget. Nej. Hvad er mit fulde navn? Majsel Louise. Er der mere? Ja, det er der. Ja. Majsel Louise. Du kan ikke forstå. Pedersen. Hvad er min øjenfarve? Blå. Hvad hedder mine hunde? Oliver og Nala. Olli og Nala. Hvad hed vores gamle hund? Nala. Det er størrelse BH, bruger jeg. 70B. Hvilken Red Bull smag har jeg ikke smagt endnu? Den der, hedder det? Den helt lyseblå, den der Vanilla Berry. Nej. Så nu skal vi så finde ting, og dem der skal sige tingene er min lillebror. Jeg skal der have hedder mikrofon ordentligt på. Hej Nora. Han har sin egen YouTube-kanal, den kan I lige gå ned og tjekke. Hvad hedder den? Hvad hedder din YouTube-kanal, Nora? Nora, hvad hedder din YouTube-kanal? Lad os bare søge på Nora Åbad. Nora, han er ikke så snaksalig. Nora, han elsker mig rigtig højt. Han kommer til at sige sådan, I skal finde en ting, der starter med A. I skal finde noget, der er rundt. Sådan noget. Ja. Og I skal finde noget, der er blødt. I skal finde noget, der er hårdt. Er vi klar? 3, 2, 1, nu. Find noget lavet ud af perler. Hvad fanden? Nej, var der noget herinde? Find en Red Bull med farven pink. Hun prøver at stjæle den fra mig. Det er noget, jeg har tegnet. Det havde jeg! Så nu skal vi lave sådan en alfabet-talking, du ved. Først starter vi med A, så skal jeg sige et eller andet, som der starter sådan en samtale. Okay, skal jeg bare starte? Nej, prøv at høre. Jeg laver lidt plot twist. Hvis at man siger noget forkert,
så må man skrive noget i ansigtet på en, hvis man laver en fejl ved det, eller tegne noget i ansigtet på hinanden. Jeg starter. Abekatten er flygtet. Jeg er så ked af det. Altså. Jeg skriver noget i panden på dig. Der står pik. Ja. Altså, jeg har din Nu skal vi træne med hinanden. Jeg er din Ej! Okay. Jeg skal lige have de ben. Jeg er jo stærkere end dig. Du skal holde godt fast i hoften. Ned. Ja. Nu er det Celebrity Challenge. Vi har sådan et hjul her. Så jeg kan ikke fedt, at du lige tager nu hånden direkte ud af min hånd. Og så lander den på et bogstav, så skal vi sige et ord på samme tid. Og så skal vi se, om vi kan sige det samme ord med det bogstav, den lander på. 3, 2, 1. D. 3, 2, 1. Delfin. Ål. Sort peber. Der står sort peber. Stødt. Det er stødt peber. Græsmarken er grøn. Nu skal vi lave en outro, fordi Jeg har snakket lidt. min mund den brænder helt vildt, og jeg kan slet ikke klare stærke ting, men det her, det men det her, det er slutningen på videoen. Håber I kunne lide den. I må godt skrive i kommentarer, hvis jeg skal være med i nogle flere videoer, hvis I vil have det. Ja, Fordi Freja, hun elsker at have mig med overalt, sådan virkelig meget. det er vi to med bestemt. Nå, Det hedder det altså ikke, Freja. Men, ja. Vi går live senere, måske, så Sådan om 10 minutter. måske, hvis det er, vi kan få det til at virke, så Yes. vi ses der. Jeg håber det. Farvel! Hej.